Godt, Alfred! Hvem er de spiller mod nu? Dalum. Ligner der ikke Dalum, sagde jeg om det der. Kom så, Fjord her! Godt, Kasper! Så spil den. Ind til Oliver! Spil den! Ja. Hvad? Skubber ham i ryggen. Gå sammen, Alfred. Jeg gider ikke egoist. Nej. Wow. Nej! Vi var bare ikke dommer. Hvad sker der? Han ødelægger det egentlig for vores. Godt. Godt, Kasper. Kom igen, Oliver! Kom, Mathias! Kom, Mathias! Kald på den! Kald på den! Ej. Kald på den! Kald på den! Spil sammen, for fanden. Kom igen, Alfa! Det skulle jeg helt på mål. Ja! Det her vil blive. Ja, det er det, men han kommer lidt bagved ham. Ui! Nej! Og så skal vi videre. Gå videre med den. Spil den nu. Spil den, Alfred! Stefan, det der. Han venter med at spille til den dækker. Ja. Ja. Man er ikke en dyb bedre end sin medspiller, altså. Det er godt. Godt set, Dan. Spil. Kom igen! Første gang. Ja, første gang. Ja, de skal ikke stoppe den op. Nej. Det er meget godt, at jeg tænker lige, hvor fanden står han med den der? Hey! Hey, you! No, teach you. The Rocksteady Crew. Nej, det gør han. Kom så, Oliver! Kom, Oliver! Ja, kom igen! Vi har fyren. Dansk Nationalmannschaft. Nej! Fint, Kasper! Ej, det er godt. Det er det her. Og det her. Spil videre, så spiller du videre. Oliver! Ja! Spil igen. Kom, Kliver! Halløj. 4 afleveringer. Det er sådan, det skal være. Prøv lige at se det her. Spil! Ja, det er sødt. Kom igen! Godt kæmpet. Kom så, Simon. Venstre benen. Ej! Spiller godt, mand. Kom igen! Det var 2 gode angreb. De skulle da blive bedre her. Det er det sidste. Det er også det, jeg gerne skulle have mening med. Jeg skulle gerne blive ringere. Men det kunne de andre også være blevet, tænker jeg. Jeg synes, det er da bedre. Der var Michael ikke lige med. Rigtigt. Okay, Michael. Vand igen. Hej. Kom igen, Michael. Oj. Kom nu, Kasper. Kasper. Simon er der også. De må godt komme på 200, men jeg har styrt det hele.
Kom nu, Michael. Ej, hvor de bruger banden. Det er godt. Det er så godt. Kom, Marcel. Prøv lige på bænken, så han kommer ud igen. Flot, Kasper, ellers. Det er sødt. Ja! Ved du hvad? Det han laver Kasper, det er en af så Men det han skal gøre, det er, når så skal jeg spille ind der, så han kommer ud til den derude. Men nu kan du se, selvom den ikke lige lykkes i første omgang. Ja. Godt spillet. Kom, Michael. Simon. Oscar! Ej, hvor ærgerligt. Det er første gang, vi vinder, ikke næsten? Jo, det var det. Ej, det er svært 3-4 angreb, det er rigtig godt. Kom her, Michael. Ja, kom igen, Michael. Der var der 2 af de angreb, de er fandme gode. 4 overværinger. Ej, helt tæt på, Mathias. Det er faktisk lidt synd, de andre var foran, fordi jeg egentlig sidder på det. Ja. Flot Det set er også. sådan nogle fine muskler, der har det her, den. Det er sådan nogle gode muskler. Alternativet er, at du tager ud der med lyst til. Så skal det gøre meget ondt. Det er fint, at følge. Så afsted. Spil den lige. Hvor fanden er det, Fred? Der står 2. Godt, Simon. Jeg har lige set det. Sådan. Ja, så er vi nu. Det er godt, Simon, ellers. Det er okay. Kan jeg bruge hænder, eller hvad? Man må gerne bruge hænder. Ja, ja. 2 gange, eller både der. Går der død? Sådan, Flora. Godt, Simon. Så godt, Simon. Der er lidt i det forsvar, det her.